Nilen, Egyptens livsnerve. Her fragter flydende hotelskibe hver dag tusinder af turister fra hele verden på strækningen mellem Aswan og Kairo. Turismen repræsenterer for Egypten en vigtig indtjeningskilde. Imidlertid påvirkes turiststrømmen stærkt af landets indre spændinger. Antallet af vestlige turister i Egypten er gået kraftigt ned i de første år af 90'erne, hvilket har betydet en alvorlig nedgang i valutaindtjeningen. I det hele taget er turismen stærkt afhængig af den politiske situation i området. Egypten, faraonernes og pyramidernes land. I fordomstid verdens kulturelle centrum. I dag et af de mest folkerige og fattige områder på kloden, med omkring 60 millioner indbyggere. I hovedstaden Kairo bor der omkring 17 millioner mennesker. Det er en af verdens tættest befolkede og mest forurenede storbyer, og Kairo oplever fortsat en enorm tilvandring fra de fattige områder i Sydegypten. Hver 9. måned vokser Egyptens befolkning med yderligere 1 million mennesker. Stor arbejdsløshed og årtiers skæve ressourcefordeling har skabt en umådelig fattigdom overalt. Henved 1 million mennesker er tvunget til at bo på gamle gravpladser, de såkaldte døde byer, og 10.000 er flyttet sammen i 7 skraldelandsbyer, hvor de lever kummerligt af affaldssortering og genbrug af millionbyens skrald. Til trods for Nildalens store frugtbarhed, kan Egypten i dag kun brødføde befolkningen med egen produktion 3 dage om ugen. Til de resterende 4 dage må de nødvendige fødevarer importeres. Egyptens hovedreligion er islam, i lighed med flertallet af landene i Mellemøsten og Nordafrika. Cirka 85% af befolkningen er muslimer, og den overvejende del af dem tilhører sunni-muslimerne. Alle Kairos moskéer fyldes til bristepunktet på muslimernes ugentlige helligdag. Islam har i nogle år oplevet en stigende sekularisering. Ikke alle muslimer betragter en islamisk stat som et gode. Reaktionerne herpå er fundamentalistiske gruppers mere eller mindre voldelige protester mod en tiltagende vestlig indflydelse i landet. Der stilles krav om en strengere håndhævelse af islam, altså et ønske om, at islams love også skal omfatte det verdslige liv. Fundamentalisterne forsøger at manifestere islam som løsningen på samfundets alvorlige problemer. Fredagsbøn i Al-Azhar-moskeen. De 5 daglige bønner, en muslim skal udføre i retning mod Mekka, danner sammen med bekendelsen, fasten, valfarten og almisen hans religiøse pligter, og er samtidig de 5 søjler, et muslimsk samfund hviler på. De ekstremistiske fundamentalisters fremfærd kunne tænke sig at få god grobund i de dårligt uddannede, fattige samfundslag, hvor der higes efter social retfærdighed og en omfordeling af goderne. Det skal dog understreges, at fundamentalisme nok udlægges som noget religiøst, men i høj grad er et resultat af landets økonomiske og politiske problemer. فيعملون فيما يؤذي الله فالروح
Ifølge den gældende forfatning er Egypten et demokrati, en flerpartistat med ytrings- og religionsfrihed. Egypten opfattes som garant for stabilitet og opretholdelse af fredsaftalen med Israel og betragtes i det hele taget som en stabiliserende faktor i hele regionen. Den klare dominans af islam får imidlertid de fleste til at glemme, at der i Egypten findes verdens ældste kristne kirkesamfund, den koptiske kirke. Også en række andre kristne kirker er repræsenteret. Tilsammen udgør de kristne mellem 10-15% og er Mellemøstens største religiøse minoritet. Det tatoverede kors møder man mange gange blandt kristne koptere. Men flere er nu holdt op med at vise synlige tegn på deres kristne tilhørsforhold af frygt for diskrimination. Det er onsdag aften. Den koptisk-ortodokse kirkes overhoved, Pave Shenouda, ankommer til St. Markus-katedralen i Kairo. St. Markus-katedralen, der er kopternes hovedkirke, er opkaldt efter evangelisten Markus, som efter sigende skulle have rejst gennem Egypten og forkyndt evangeliet. Også de kristne kirker er der stort fremmøde til gudstjenesterne og de religiøse møder. Den koptiske kirke er ligesom mange andre kristne trossamfund i Mellemøsten en meget levende og engageret institution. Den har formået at holde de gamle liturgiske traditioner og sin spiritualitet i hævd, samtidig med, at den har tilpasset sig de krav, der møder en mindretalskirke i Mellemøsten i dag. Ved mødets afslutning i katedralens krypt har menigheden mulighed for at aflevere små sedler med spørgsmål til paven, som giver sig tid til at besvare dem grundigt. Den koptiske kirke har hele tiden evnet at forny sig. Diakonalt og socialt arbejde, undervisning og uddannelse indgår således i et 10-punkts udviklingsprogram, der skal give bedre chancer for at klare sig i det overbefolkede og stakåndede samfund. Cirka hver tiende egypter bekender sig til den koptisk-ortodokse tro. Ordet koptisk er græsk og betyder egentlig egyptisk. Egypten står over for mange store opgaver i de kommende år. Der er ingen tvivl om, at den eksplosionsagtige befolkningstilvækst kræver en opprioritering af social- og undervisningssektoren, for at der kan dæmmes op for de sociale uligheder, der præger det egyptiske samfund. Den folkelige frustration og utilfredshed har givet yderligeregående islamiske fundamentalister vind i sejlene, og den siddende regering har travlt med at styre den komplicerede situation. Yeah.
I den anglikanske kirke, All Saints Cathedral, arbejder to af det danske missionsselskabs udsendinge. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, who do people say the... De to danske teologer Henrik og Nete Erdner Rasmussen har et grundigt studium af islam bag sig. Deres opgave er at tage aktiv del i menighedens liv og kirkens hjælpeprogrammer. En forudsætning for til stadighed at kunne være i dialog med de muslimske ledere er at kunne tale arabisk. Henrik Erdner Rasmussen bruger her sit indgående kendskab til landets hovedreligion og sprog i et interview med en islamisk mufti. Mufti al-Jumhuriyya يصدر به قرار جمهوري ودرجة المفتي من الناحية المعنوية والمالية بدرجة وزير. En af de omsorgsopgaver, man er i gang med i All Saints Cathedral, er at give flygtninge fra nabolandet Sudan mulighed for at tjene lidt til føden. Egypten har en samarbejdsaftale med Sudan, som muliggør, at sudanere frit kan rejse ind i Egypten. Samtidig betyder aftalen, at myndighederne ikke anerkender dem som flygtninge, og de modtager derfor ingen form for socialhjælp fra det egyptiske samfund. En af Nete Erdner Rasmussens opgaver er at undervise sudanesiske flygtninge. Undervisningsforløbet er baseret på selvstudium og kan sammenlignes med teologi for lægfolk. Kurset indeholder blandt andet lektioner i bibelintroduktion, indføring i Nyt Testamente samt nubisk kirkehistorie. Interessen blandt de studerende samler sig især om Sudans tusindårige kirkehistorie, fordi den styrker flygtningenes identitet og bevidstgør dem om deres kirkelige arv. Henrik og Nete Erdner Rasmussen kender de spilleregler, der gælder for, at de som kristne danskere kan bo i et muslimsk land. Forsøg på evangeliserende mission vil ikke blive tolereret af myndighederne. Det er deres kristne tilstedeværelse og det diakonale arbejde, de tager del i blandt muslimer og medkristne, der er rammerne for deres tilværelse i et muslimsk land. Fattigdom og mangel på uddannelse er en trussel mod det egyptiske samfund, ja mod hele regionen. Intolerance og krænkelse af menneskers rettigheder er en følgevirkning deraf. Alligevel er de kristne i landet ikke i tvivl om, at der må gøres en indsats for at styrke den århundrede lange tradition for dialog og sameksistens mellem kristne og muslimer. Og de kristne kirkers holistiske menneskesyn er utvivlsomt et meget vigtigt redskab i denne nødvendige proces.